Her til venstre ses en eksponentiel funktion i et almindeligt koordinatsystem. En eksponentiel funktion vokser med en fast procent på y-aksen, når man går en enhed hen af x-aksen. Derfor er regneforskriften y er lig med b gange a i x'te. A og b er konstanter. B er skæringen med y, hvor x er lig med 0. Det vil sige her. Og a er fremskrivningsfaktoren. Det vil sige det, man ganger y med, når man går en enhed hen af x-aksen. Formlen for at finde a er lig med x2 minus x1 det rod af y2 divideret med y1. Og jeg vil her bevise, hvorfor dette er formlen til at finde a i en eksponentiel funktion, altså fremskrivningsfaktoren. Her har jeg indsat 2 punkter på koordinaten a og b. De skal altså ikke forveksles med b og a i selve formlen, men det er bare punkterne, der bliver kaldt a og b. Koordinaterne for disse punkter er a's er x1, y1, x1 kan vi se her, y1, og punkt b x2, y2. For at finde fremskrivningsfaktoren spørger jeg nu mig selv, hvad jeg skal gange y1 med for at komme til y2. Jeg ved, at y2 er lig y1 gange a i x. Ophævet i x hedder jeg nu bevæger mig. Det er jo det, der er hele meningen med fremskrivningsfaktoren. Her har jeg indsat koordinaterne for de 2 punkter i den eksponentielle funktion. Så y1 er lig med b gange a i x1, og for punkt b gælder y2 er lig med b gange a i x2. Og for nu at finde frem til forskellen mellem de to, altså hvor langt bevæger jeg mig fra y1 til y2, fremskrivningsfaktoren, dividerer jeg de to med hinanden, så y2 divideret med y1 er lig med b gange a i x2, divideret med b gange a i x første. Så forkorter jeg med b, da den jo ikke er relevant for det her regnestykke, og jeg benytter mig af potensregnereglerne. Her vil det sige, at når a i x2 divideres med a i x første, er det samme som a i x2 minus x første. Og til sidst ved jeg, at det hele løses ved at uddrage kubikroden, hvilket vil sige, at a er lig med x2 minus x1 til rod af y2 divideret med y1. Og sådan har jeg altså bevist formlen for fremskrivningsfaktoren i en eksponentiel funktion.